Så på 9 dage, der fik vi købt rettighederne til udsendelsen. Vi lejede et studie i Kolding. Det var TV Syd, som var klar på at sige, den må I gerne låne. Og det var super fedt. Det var på grund af, at jeg havde været med til at lave TV Din Teenager. De var villige til at hjælpe der, ikke? Vi fandt 2 gutter, som nu senere hen har gør det fuldtid og producerer alt det Blast Premiere. De var klar på at levere kameraer og være teknikerne og levere alt udstyret. Vi skaffede nogle folk ud bagved, der kunne sidde og trykke på knapperne. Der hyrede vi folk ind freelance. Og så skaffede vi gæster som Pimp og jeg husker Gade var med. Og vi havde bare en rigtig, rigtig mange gode. Og så TV2 Solo, de leverede så en reporter. Det var Thomas Sønningsen, som tog ud til Kerrigans forældre, fordi de var med i slutspillet og lavede interviews. Og bang, lige pludselig så havde vi en udsendelse på de her 9 dage. Hold da. Og så sendte vi. Og jeg har aldrig haft så meget hjertebanken, da vi har talt ned i mit øresnegl, og jeg skal sige velkommen på TV2 Zulu. For jeg har aldrig lavet tv før, på den måde, hvor det var live. Og lige pludselig var det bare gået fra, at det skulle bare være et lille hyggeprojekt, til det var serious business.